øjet sjældent spejl. Kan man så se, om man lever sit liv rigtigt? Lever jeg mit liv rigtigt? Sådan. Så er du fast, eller hvad? Lige meget hvor meget makeup du sætter på, ikke? Så vil det altid være grim. Husk det. Servan. Og når Bjarne finder ud af, at du kommer for sent, hva'? Så dumper han dig ned til Volkan. Servan, har du husket det med gymnasierne? Kom nu, du kommer for sent! Hvornår skal du aflevere den ansøgning? I morgen. For sent til hvad? Jeg har ikke et liv. Ikke vågner jeg op til lyden af klokken der ringer, men nu vågner jeg op til lyden af blokken der kalder. Den kalder og råber, og jeg skal komme ud af huset. De siger det er køligt, så jeg går med ud og skruer op for blusset. Break den rap, vi chiller og spiller, så smart er alt, for de tror vi på pille. Jeg stiller mig over som i venner, og mens vi dræber det kedelige kald for en killer. Klokken jeg elsker, hænger og mæsker mig. Ved med, at jeg kan huske langt, så vi kalder på mig. Du er den rulle i dit blinds land, er den enårede mand kongen. Men jeg er rastløs, skal sove, for jeg kan drømme. De kigger ikke ind i blokken, når jeg spiller bold. Og vores sammenhold er slakker i skjold. The house. Ja. Lad os lige få en tur. Jeg ved godt, du kan lide hende, Magnus. Du har jo ikke en chance. Har du taget dem med? Ja, de er her. Ej, vil du føde?
til jorden. Det var god. Det er bare en dårlig idé. Ja. Det gør så ondt. Nu spørger han igen. Der er plads på dig, boss. Hvad sker der, Marcus? Han skal til hjælp til sine plastikpakker. Han skal ud for at vide tage ud og være plastikpakker. De bukser kommer ind ingen vegne. Fuck dig, Stefan, men jeg får nok af de stemme i mit øre. Hver dag, bla bla bla. Kan du fucking ikke bare din kæft? Se ham, han er lavet rigtig nar. Skal jeg stikke af, eller skal jeg give ham en undskyldning? Hvad synes du? Boop.